flag. Først så counter vi, og så strike vi. Lad os counter-strike. Jeg kan ikke høre noget. Nej. Er det, jeg skal høre? Okay. What? Det vil jeg bare gerne. Okay. What the fuck? Det er Selena, jeg må gøre det. På B. Rush B. Hallo? Kan I høre mig? Gå væk. Hvad? Kylling. Jeg smølfede hendes gakker væk. Hvad siger du? Hvad? Hvad? Hun klumpede på min Rasmus, indtil jeg smølfede hendes gargamel. Hvad? Det er crazy. Det er ret Vi går af. skørt. Men fanden siger vi går af? Ikke på midt. Det er Jakob Ellisø, der siger, at vi går af. Jeg stoler sgu ikke på fucking musiklærerne. Der er en A, vi er på A. Fedt. Jeg har en scout Han har- til det lort her. De var sådan. Han har en A, vi. Men Johan, du blokker. Fuck. Ud med ham. Ja, Michael. Nu ser jeg ikke, Du er et svin. Johan blokkede mig, jeg kunne ikke rykke mig. Det var et misinput. Slap mener fucking du? af. Det var et misinput. Fordi skuddene går sådan op. Du ved, sådan. Hvorfor gør de det? Det er rigtig fordi det er realistisk. Sådan! Sådan! Men han der Men- ramte men den Johan- sidste i røv. Hun er Johan, der går til gymnastik De deroppe. første sådan... Hvorfor er så fucking fælde på derovre, eller? God smukke healer der. Wow. Nej, de bliver fucking skyde der. Han er en købane. Stressende at høre på. Fuck up. Hvor du kraftede med Gustav, du er en misfoster. Dine forældre har aldrig elsket dig. Okay. Gustav. Dine forældre har aldrig elsket dig. Gustav. Jarvis, mingle his dingle. Jarvis. Rip off his ball. Ej, jeg røv. Jeps. Sådan der, Noah. Der er ace. Ej, jeg røv. Så må de help me here. Der er ace. Til vi. Hvordan går du forbi ham? Skibbity wrist! Han er abs. Sådan der. Hvordan går du forbi ham? Ja, hvordan går du forbi ham? Har ingen. Nej, jeg ved ikke. Altså, der på lort er så... Hvad så blokker du? Hvad mener I med den der flashbang? Hvad mener jeg kastede den? Joshua. Jeg bytter Josh. Bare for at være i røvhullet. Der behøver du alligevel ikke at kaste. Det er du i forvejen. Guys, de apps. Smart. Apps, skyld mig, Mark. Nu er det Kalle, så snakker du om apps. Mange ting. Fucking fedt. Men for helvede, altså. Sådan der. Sejr mentioned. Dexter Morten og Brian. De har flyttet en dør på midt. Og der... Hot shot. Jeg hænger det op i en Det kan være. Jeg stikker en fiskekrog igennem dit forhud og hænger det op i et træ. Og der var Dang. yes, næsten Det er selvfølgelig også fordi jeg er fucking meget lortet.
Åh, kæmpe monster igen. Typisk svin. Nu ved jeg, hvorfor nogle ord jeg har sat ind. De lidt allerede, what the fuck. 1 second. Ja, det er Joshuas skyld alt sammen, altså! Hvor er det min skyld? Du er her. Jeg spiller godt det til du gør. Svin. Jeg tror, jeg dør her. Vil du godt? Og rush. Marker, jeg har 2 HP. Åh, hvad så, mand? God. Du bare rammer mig en gang i hovedet. Ham der, han havde gloves. De der blå handwraps der med genråd på. Det Google er det, siger du, man spil. skal bare rush. Prøv at se. Ja. Han er et perfekt eksempel. Man skal bare rush. Og Han du så kigger har ned over. 100 eller 1 HP, det er lige meget. Yes, shot. Ja. Og det er Joshua skyld, jeg døde. Bro, hvad har jeg gjort? Du joinede holdet, og du joinede spillet. Nu spiller jeg lort, fordi jeg har acet 2 gange i sidste spil. Jeg går midt. Jeg har carried 2 fucking lortehold i prep til en sejr. Og nu spiller jeg sådan her, og nu har jeg fucking bottom frag, eller noget lort. Du hoppede også ned i en dum kamp, Michael. Nej, for jeg klarede det, hvis du ikke havde været der. Hvad? Se der, se Så der. siger vi det, Michael. Se this. Nej, det var mig. Hvor skidt på? Second. Bum med second. Nej, men Nej, du nej, svin. Ved han er der. Kom så, du skal bare ramme ham. Jeg rammer ham, ser. Ah! Fuck. Jeg kører ned Ain't i trust. nothing but a heartache. Tell me why. Ain't Oh my nothing god. but a Jeg håber virkelig en af jer dør, så jeg kan nå at se det pis her. I never wanna hear you say. Nej! Hvordan misser du den der? Så du det der, Joshua? Nej, Oh my god, du ser jeg spiller Block Blast. Nej, men spiller du Blocklist? Hæng dig selv, altså. Hver gang jeg dør, så skal jeg have mit daglige til Block Blast. Hvordan Har du misser du sådan det en? der? Har du sådan lidt autisme, eller hvad, Joshua? I højeste grad. Jeg tror, Åh, jeg ja. Hvad? Jeg tror, vi alle tre med det her kalder autisme. Af en eller anden form. Jeg ved ikke, hvad du mener. Nå, ja. Jeg ved ikke, hvor du kan få den idé fra, Michael. Nej, jeg ved, hvorfor. Altså, hvordan kunne du dog sige sådan noget om os? Hvorfor kunne jeg sige det? Hvordan kunne jeg sige det om Hvad? jer? Altså, Hvordan kan du være så ond mod at sige sådan noget? Joshua, Sådan noget, hvorfor- hvad er det for noget? Nå. Men jeg vil hellere have de der tabletter der ligger i pissoiret. Tabletter eller tabletter? Jeg tænker jeg også. Begge dele. Tager du tabletter og bliver Hvad? helt træt af det der? Jeg tager Smart tabletterne fra pissoiret. McDonald's. Nej. Boss! Se det her godhed. Chill. Nej, du skal kraftigt ikke bestemme, hvad fuck jeg skal gøre, hvad jeg ikke skal gøre. Safe bomb. Men så... Det har man har weak back. Holy aim, mand. Jeg har den. Det er også fedt. Når vi skal den her Con View model. Ja, du ved, nej, aiming is... Nej, sådan er det, man. Ja, det er i hvert fald bedre end min, vil jeg sige. Prøv lige at skubbe ud. Hvad er bedre? Nej, hvad er værre? Ham? Det er også så Det lidt her spørgsmål, din er monstrosity. De der bevægelser, de der Jeg gør den her bevægelser værre. af en anden planet. Please ikke gør det, Joshua, okay? En mission. En mission. Der er en frame. One mission. Hvad fuck var det, jeg sagde til dig? Oh my god. Var en Man mission. spørger... Man spørger om info. Oh my Men- god!
tror på dig, Joshua. Gør jeg ikke. Du skal være supporter. Inden vi løber tilbage. Du skal support ham. Marker, jeg skal sgu da ikke supporte en, der ikke supporter mig. Tag dem her, det der. Så. Nice. Jeg tager et hot. Ja da! Jeg skal... Jeg skal bare fat i en før. Jeg kan bare stabe. Ej! En red cover. Der. Hvor er det ude af? Ej, jeg er lort! Nej. Joshua, til det derude. Joshua, Ja, okay, jeg tænker bare at lade være med at prøve det der. når du reagerer den her video, gør Joshua. Please, til det derude. Jeg beder dig. Jeg er klar på, at jeg ikke rammer med den her AV. Du skal have selvpositivitet. Det er overhovedet ting. Det er det ikke. Ikke fra vores side af. Der er kun højt kolesteroltal. Og din kæft. Du har ikke noget kolesterol til det. Gutter, hvis du er positiv her. Hold din kæft. Posestativ. Positiv, sagde du lige. Posestativ. Vi er autist. Jeg kan godt finde ud af det nu. Oh shit. Fuck! Dør jeg her, eller dør jeg her? Du dør her. Du skal være positiv. Se, det er det, Det eneste positive Nora han har, det er et Hold højt din kolesteroltal. kæft, Det eneste han er positiv i. Hold, se her. Du skal ned. Du skal ned gennem ramp. Jamen Michael, kan du holde bare lidt kæft? Han er positiv gået ned med stress. Tæl til 10, Joshua, okay? Sådan 1, 2... Hold nu prøv, du skal i hvert fald ikke snakke. Nej, kammertonen, okay? Så er der forfra. 1, Hvad er det her for en lortepædagog, vi har med? din kæft, jeg er bare Ej, ude det- okay? 1, 2... Det kan diskuteres ud. Din Vi kan jo kæft, se Joshua, noget. okay? Du er røven. Vil du se noget? Positiv. Tost. Skadet alle sammen. Jamen, tak for dag, Silas. Jeg skadet alle sammen for mere end 70, og I kan ikke... Ha! Er I positiv nu? Og din kæft. Smadrer. Tager så vidt. Jeg smadrer dig. Jeg vil gerne se Jeg det. skyder. Michael, en riffel i hånden. Du kan stå på 200 meter afstand væk, og du kan ikke gå ind, jeg der er lige bag på dig. Jeg tror mig, jeg er hurtigere end den der. Hej. Løb op lidt. Jeg lader ikke op lidt. Okay. Sandbags. Der. Bare en af! Det var sidste af. Rigtig million. Kom så, Rasmus Klunken. Ellers blev gangbang i Troldeskoven. Spil godt. Cheating. Au! Kom så, idiot. Kom så. Klar. Bam. Holy shit, jeg har ikke engang set, hvor meget jeg
Fucking carrier, det lort her. Jeg kan lide, der ligger et kit lige der, og han tager det ikke. Hvordan de får den der... Der ligger et kit lige ved bomben. Han tager lortet, og han tager ikke lortet. Det er jo fordi, han er Det er også, jeg løber op ben med mine meget rigtige fuel. Hvad? Og så smadrer ham. Hvad? Ja, Ja, der... så kan man lige høre, Løb ellers op. så smadrer jeg ham. Har du overvejet på det nyt internet? Nej, der er en EGU, det der. Hvad? Så, oh my god, du er et svin. Start afstemningen. Rust. De carrier de to der for hårdt. Der er der også... Nej. Der er en, der har ramt med Navy. Jeg gjorde intet. Nå, ja, det er derfor, jeg fik fucking damage, der slog. Jeg kom... Ej, det var misklik. Nå, Jeg har ramt ham for 99. Misklæg. Jeg så forgav med dit misklik. ja, for dag, bare generelt for dag, altså.